Det bliver til 21 fejl her i første fase. Der er 16 fejl på forhindringerne og 5 på tid. Og velkommen til start 7. Amalie Søgaard skal vi se, og hun kommer mod F. Charming Deluxe. Vi vil rigtig gerne have start 8. Jonathan Lebrecht Johansen med på banen. Fejlfrit og under 30 sekunder, der får vi Amalie Søgaard og F. Charming Deluxe. 29.89 er ridetiden til equipagen. Det er tidligt i konkurrencen, men det er en god tid. Lad os se. Vi har jo stadigvæk næsten 50 equipager tilbage. Start nummer 8, den kommer her. Jonathan Lebrecht Johansen og Potra. Rytteren vi har med på banen, det er Cecilie Schmidt Madsen. Start nummer 9. City Side.